8-talsknop. Folder, så lykken ligger henover. Rundt om træet, kan vi godt sige det, Pelle. Og ind igennem. Sådan der. Så tager vi den her. Så tager vi den rundt om, og så skal vi følge snoren tilbage. Så vi går ind igennem. Sådan der. Kommer her, lige forfra. Alpine butterfly. Vi kører rundt om 3 gange. 1, 2, 3. Sådan her. Så lægger vi hen over den første. Den næste går rundt om dem alle tre og kommer ind på bagsiden. Her. Så trækker man til den, mens man trækker de to andre snore. Og så har man her en alpine butterfly. Godt. Dobbelt halvstik. Vi folder først her. Så folder vi på modsat side, så de vender modsat af hinanden. Så lægges de over hinanden. Og så strammer vi det. Sådan så vi har position. Så kommer der et slyngstik her. Snorene igennem. Og bum. Vi laver lige en prusseknude. Ind igennem her. Fortsæt rundt om, ind igennem. Og samt til. Så den kan køre sådan tilbage. Godt. Vi laver en lykke her. Og træet ligger bagerst på lykken. Så siger vi op igennem søen. Rundt om træet. Og ned i søen igen. Kommer der et HMS, laver en lykke, folder hen mod lykken og sætter karabinen herind her.